Jeg står her på Bastard Caféen. Det er den 25. maj 2017, og jeg har fundet Kasper Lapp, som netop er blevet nomineret til Spil des Jahres med spillet Magic Maze. Det ligger her. Kasper, tusind tillykke. Ja, tak skal du have. Det er da flippet. Ja. Prøv at fortælle, hvordan finder man ud af, at man er nomineret til Spil des Jahres? Det gør man, når jeg sidder og refresher en hjemmeside hver femte minut, og så pludselig står ens navn der. Og så går man lidt i panik. Og, ja. Det må være helt surrealistisk at se. Lige nu skal vi selvfølgelig skynde os at sige, at vi ved ikke, om du har købt eller solgt, eller ja, hvad for et... Altså, vi kender godt feltet, men vi ved selvfølgelig ikke, om du vinder, har store chancer eller ikke har store chancer. Nej, ingen. Men Kasper, prøv at fortælle os lidt, hvad er Magic Maze for en størrelse? Magic Maze er et samarbejdsspil for 1-8 spillere, og det foregår på tid, og meget af spillet foregår i stilhed. Det er sådan, at man styrer nogle brikker rundt i fællesskab. Det vil sige, at man er ikke selv en af brikkerne, eller en af heltene, som det er. Man styrer heltene sammen, og hver spiller kan få dem til at gå i en bestemt retning, for eksempel. Jeg er den eneste, der kan få dem til at gå mod nord, og du er den eneste, der kan få dem til at gå mod vest. Så vi skal samarbejde om at rykke dem, og vi kan ikke tale sammen undervejs. Okay. Den eneste måde, vi har at kommunikere, det er, hvis jeg synes, du skal gøre et eller andet, så kan jeg tage sådan en stor rød brik og stille foran dig. Og så kan du tænke, hvad fanden er det, du vil have med det? Forstå hensydning, altså. Ja. Okay. Og der er noget med, at spillet det har trådt sin barnesko på festival. Det er rigtigt. Det opstod i en designkonkurrence på festival, som ville bygge et brætspil. Det var simpelthen under festival, jeg sad og lavede den første prototype til spillet. Perfekt. Kasper, vil du ikke prøve at lukke spillet op, og lad os lige prøve at få et kig ned i? Jeg tænker, det må være helt eksklusivt at få designeren selv til lige at unboxe. Ja, nu skal jeg lige se, om jeg kan få det op. Så kan du se, hvor svært det er at sidde og hive cellofanen af. Jamen, lad os tage et kig. Lad os se, hvad der er i sådan en æske. Vi har timeglasser, som er din fjende. En vigtig komponent. Eller din ven, hvordan man ser på det. Men hvis det nogensinde løber ud, så har du tabt. Og så har vi så har man tabt. Altså, ja, man tabt. Så har vi er jo sammen. Spillerne tabt, ja. Præcis. Det der er den store røde brik, som du kan sætte foran. Fat en hentydning, brikken. Yes. Og her er de brikker, de helte, du skal have. Så vi må forstå, at det er et 4-personers spil. Nej, det er det nemlig. Nej, det er hvordan? Jeg faldt i det. Det var den det er et 1-8-personers spil. Fordi det er sådan, at man styrer dem i fællesskab. Du er ikke grøn. Nej, selvfølgelig. Det er du er dem alle sammen. Og jeg er også dem alle sammen. Vi hjælper dem bare, kan man sige. Okay. Her har vi... Er der noget tema? Nu kan jeg se, der er søde dværge og... Ja, det foregår jo i et supermarked, men i sådan en fantasy-setting. Okay. Så det er her, heltene går hen og køber deres udstyr imellem, check, imellem deres quests. Men det er så bare sådan, at de her uheldige helte, som vi følger, de har mistet alt deres udstyr. Okay, det sker så, for selv den bedste helte, ved jeg. Ja, så nu bliver de nødt til at stjæle den her gang. Og de har selvfølgelig tænkt sig at betale tilbage bagefter. Det er klart. Det ligger i kortene, som man siger, med slet skjul på den. Yes. Så er det, man finder de brikker, der skal til. Hvis vi nu er, lad os lege, vi er 4 spillere, så skal vi lige finde alle dem, hvor der står. Er et lille 4-tal på? Jeg har ikke fået pakket dem alle sammen ud endnu, kan jeg se. Nej. Der er nogen tilbage. Der gemte de sig. Så det her, det er bevægelseskort, vi sidder og kigger på? Det er nemlig det. Nu har jeg fundet de 4, vi skal bruge, hvis vi er 4 spillere. Okay. Og det er fordi, at man så ikke skal bruge er markeret, eller der står 4, 5, 6, 7, 8 på dem. Yes. Der står nogle små tal dernede. Så det her, det er sådan, de ser ud, når vi er 4 spillere. Det vil sige, hvis du har den der, så kan du rykke mod vest, og du kan teleportere, eller bruge vortexet, som det hedder. Ham her kan rykke mod øst, og gå på rulletrapper, som er... Hvis man nu lige det er en vigtig del at komme rundt i hver supermarked. Lige præcis. Her har vi en lille rulletrappe. Yes. Så er der en, der kan gå imod syd og undersøge. Ja. Det vil sige, hvis man får rykket orange herhen til en orange åbning, så kan den person, der undersøger, trække det næste okay, så man ved, hvad det næste rum byder for. Så lægger man frem sådan her.
Okay. Og det gælder om at få udforsket super, storcentret i første omgang. Fordi man skal lige have fundet alle de ting, man skal stjæle. Og det er, det er de her fire ting. Der er en, det grønne item, det orange, det gule, og så er der et blåt et sted. Okay. Der. Så det er The Magic Artifacts i stormagasinet? Ja, det er dem, de skal have fat i. Barbaren skal jo have fat i et svær. Og... Er det dig, der er kommet op med den idé? Altså nu ved jeg jo, at den startede som en anden setting, eller... Ja, spillet startede jo i rummet, faktisk. Ja. Den allerførste version hed Hive Mind, ja. og var meget kompliceret. Med, man skulle slås mod aliens på en rumstation, og man styrede nogle robotter rundt. Det viser mig, at tema og mekanik er to meget, meget forskellige ting. Ja, lige præcis. Og jeg lavede det så helt forfra på et tidspunkt, og skar alting væk, og beholdt kun det her med, at man styrede nogle brikker i fællesskab, og at det foregik i stilhed. Og så lavede jeg det til et labyrintspil i stedet, hvor der ikke var noget tema. Okay. Så det var sit-down, der fandt på det. Du har fået hjælp udefra til at komme op med... Ja, eller det besluttede de. Og så, besluttede de, ja. Ja, eller de besluttede, at det skulle foregå i et fantasy-supermarked. Og så besluttede jeg, at det skulle være de her fire helte, og de skulle have mistet deres udstyr. Kasper, jeg får lyst til at spørge, hvor lang tid har sådan et spil været undervejs? Altså, hvor længe har du haft den her baby? Det, jeg lavede det jo under bygge et brætspil på Festival i 2014. Okay. Og, ja. Og vi er nu foråret 17. Ja, så det tager noget tid, den slags. Det har været 3 år. Ja. Men det er vel meget normalt, ikke? Altså, det er ja, hverken, det er, hurtigt eller langsomt. Det er ikke som sådan en lang tid. Nej. Egentlig. Nej. Spændende at høre. Hvad skal der ske herfra, Kasper? Er du ved at finde billige flybilletter til Tyskland, eller...? Nej, det er faktisk ikke. Jeg, lige nu går jeg og venter på, at der er nogen, der fortæller mig, hvad jeg egentlig skal gøre. Men jeg går ud fra, at det er meningen, jeg skal dukke op til ceremonien dernede. Ej, hvor fedt. Kasper, vi glæder os til at få det prøvet på redaktionen, og vil helt klart lave en video om det, når vi får det på bordet derhjemme. Ja. Men held og lykke, og tillykke igen mange gange herfra. Tak. Tak skal du have.